Når man skal vælge den rigtige terrassevarmer, er det vigtigt at overveje, hvilken varmerørstype der passer til ens behov. Hvor mange penge vil man investere? Hvor intens skal varmen være? Og skal terrassevarmeren afgive meget, lidt eller slet ingen lys? Alle Hortos terrassevarmere baseres på infrarød varme, hvilket vil sige, at det er personerne, der sidder ved og omkring terrassevarmeren, der varmes op, og ikke luften. Infrarød varme er elektromagnetiske bølger, der varmer de emner og elementer op, de rammer. Helt uafhængigt af luften i rummet eller i det fri. Man kan sammenligne det med, når solen er helt fremme, eller når den bryder frem fra en sky. Solens stråler opvarmer også de elementer og emner, den rammer. Og de elementer og emner varmer så luften op. Fælles for alle varmerør monteret i terrassevarmer, der afgiver lys, er, at de er fremstillet af varmefast glas. Den første varmerørstype er carbonrøret, ser vi her. Carbonrøret udmærker sig ved, at det er relativt billig anskaffelse, har en funktionstid på op til 5.000 timer. Det kan bruges både indendørs og udendørs, og så afgiver det et orange lys. Røret har en opvarmningstid på ca. 3 minutter, inden der opnås fuld effekt. Energiudnyttelsen ligger på ca. 60% af den strøm, der tilføres. Carbonrøret giver en behagelig og knap så intens varme sammenlignet med de øvrige rørtyper, hvilket naturligvis også hænger sammen med, at energiudnyttelsen er lidt lavere. Driftsomkostningen er dog stadig lav. Den her model bruger 1,2 kW per time, hvilket i rundetal svarer til 2,5 kroner for en meget behagelig varme på terrassen. Priserne for modellerne med carbonrør starter ved ca. 500 kroner. Den anden varmerørstype er det klare halogenrør. Røret udmærker sig ved, at det opnår fuld effekt på 5 sekunder, har en energiudnyttelse på 80%, en funktionstid på op til 5.000 timer, det kan anvendes indendørs såvel som udendørs, og så afgiver det varmt hvidt lys. Terrassevarmer monteret med klare halogenrør har en lidt højere anskaffelsespris end terrassevarmer med carbonrør. Til gengæld opnår du en højere energiudnyttelse, og med den samme kilowattpris, så får du mere varme for pengene. Terrassevarmer med klare halogenrør starter ved ca. 600-700 kroner. Modellen jeg har med her, som har indbygget LED-lys, koster ca. 1000 kroner. Den tredje varmerørstype kaldes Golden Tube, og som man kan se, har røret en udvendig gylden belægning, så gør det mere energieffektivt. Røret udmærker sig ved, at fuld effekt opnås med det samme, en energiudnyttelse på 92%, en funktionstid på op til 7.000 timer, det kan anvendes inden som udendørs, og så afgiver det gult orange lys. Golden Tube-røret er det mest energieffektive af alle rørtyper. Her får du høj, intens varme, maksimal energiudnyttelse og fuld effekt i samme øjeblik, du tænder for terrassevarmer. Modellen her bruger 1,5 kW per time, svarende til en driftsomkostning på ca. 3 kroner, hvor 92% af energien omdannes til varme. Det er dobbelt så høj en energiudnyttelse sammenlignet med en gasterrassevarmer og en fjerdedel af driftsomkostningen per time. Golden Tube modellerne starter ved ca. 600-700 kroner. Modellen jeg står med her koster ca. 1000 kroner. Hvis du ønsker varmen fra en terrassevarmer, men ikke bryder dig om lyset, så skal du vælge en no-glare model, som er den fjerde terrassevarmetype. Modellen udmærker sig ved, at den afgiver en behagelig, knap så intens varme, har en funktionstid på op til 5.000 timer, en energiudnyttelse på mellem 40 og 60%, og så kan den anvendes indendørs såvel som udendørs. Terrassevarmeren opnår fuld effekt efter ca. 15 minutter, men så oplever du til gengæld også en dejlig, behagelig varme. Prisen for en no-glare model starter ved ca. 1.500 kroner. Det var en kort gennemgang af de 4 terrassevarmetyper. Nu er det op til dig at vælge den model, der passer bedst til dine behov og ønsker. Rigtig god fornøjelse.